Godt. Jamen, jeg skal prøve at fatte mig i kort tid, selvom det ikke er det nemmeste for en politiker. Og det har hjulpet lidt på vej nu, fordi Torben han har ikke sagt det mest af det, jeg har noteret mig her. Men allerførst vil jeg også gerne benytte lejligheden til at ønske alle sammen et rigtig godt nytår her i Stauning. Og dernæst vil jeg godt sige tak for invitationen til at være med her i dag. Jeg er rigtig glad for at få mulighed for at ønske jer tillykke med den her fine pris, og for at takke for jer for det store arbejde, som I gør her i Stauning. Ringkøbing Skjern Kommune er sådan helt generelt, så er de kendt for lokal initiativ og virkeløst. Og kommunen består, som I alle sammen ved, af en lang række byer, faktisk 40 landsbyer og 5 hovedbyer, som vi kalder det. Og de er hver især kendt for at gøre alt, hvad de kan, for at gøre lige præcis deres område til et endnu bedre sted at leve, bo i og drive virksomhed i. Og her i Stavn, der er et rigtig godt eksempel på det. Og så vil jeg nævne den række af ting, som Torben allerede har nævnt, men spring lidt videre. Og også fortælle her, at på erhvervsfronten, der er landsbyen begyndt til den lokale ildsjæle, Torben var lidt ind på det også, som har skabt nye erhvervseventyr, som Stavne Whisky og Lowlands. Jeg har da haft æren af at være med, glæden af at være med til et par af jazzfestivalerne, og jeg skal se, om jeg kan komme med her til 10 års jubilæum i år. Og I har dem, der også været med til at sætte Danmark på verdenskortet. Og Stavne Whisky har været med til ikke bare at sætte Stavne på danmarkskortet, men også at sætte Stavne på verdenskortet. Og det gør, at der bliver skabt masser af liv i byen, og det giver masser af omtaler og gode turistindtægter også. Så det er der noget af en præstation. Og det er blandt andet det, der har været med at virke til, at LAG, LMI og Ringkøbing Skjern har udnævnt jer til årets landsby i Ringkøbing Skjern Kommune. Og det er bestemt helt fortjent, for Stavne er jo en landsby, hvor der bare er gang i julen. Og hvor en lang række af ildsjæle og frivillige gør en kæmpe indsats for at gøre Stavne til noget helt særligt. Det kommer ikke af sig selv. Det kræver, at man ser mulighederne, og det kræver også, at den lokale befolkning bakker op omkring de ting, der nu skal ske. Det kræver flid, og det kræver offentlighed, når de her idéer de kan føres ud i livet. Som kandidat for Ringkøbing Skjern Kommune, så deltager I nu, som Torben også kort var inde på, så deltager I nu også i årets landsby. Og den beslutning bliver så truffet her til foråret, om hvem det er, der så løber med den pris, og skulle I nu gå hen og vinde den, hvad vi selvfølgelig forventer, at I gør, så vil det udløse endnu en skilling, nemlig 150.000 kroner til glæde for at bygge en ny udvikling. Lige et kort reklameindslag. For et par år siden, når vi kørte igennem Stavning, så blev jeg mærke i, at der var til salgsskilt, ikke ved hver anden hus, så ved hver fjerde hus. Der, når jeg kører igennem Stavning, så ser jeg stort set ingen til salgsskilt. Og det er selvfølgelig også det, der bunder ud i, at vi har haft stigende befolkningstal her på det seneste, og det er jo rigtig godt at se det. Det betyder så også, at der er nogle ildsjæle i Stavning, der for nogle tid siden tog fat i mig og sagde, at nu mangler man byggegrund i Stavning. Og der kan jeg sige, at vi er kommet så langt nu, at den jord, som der skal bruges til at bygge hus på, den er indkøbt, og kommunen begynder at udstykke formentlig her i tidlige forår. Så det er bare med at være, frisk og først få nogle gange her rundt, de bliver udbudt i løbet af nogle måneder. Bare et eksempel på også, at der er også nogen her, der har gjort noget for at skabe udvikling i den retning. Endnu en gang, jer tillykke med prisen. Jeg glæder mig til at følge den fortsatte udvikling her i Stavning. Vi ønsker alt det bedste på fremtiden. Tak for ordet.